så filmer mig også. Ja, hej alle sammen. Det ser ikke godt ud for min mangopande. Den er top af pæne næste. Tror du, Natasha, tror du, det kommer til sommer? Ja, det tror jeg. Ja, det håber jeg. Hvis den visner, så må man have en ny en. Den bliver nok ikke her, eller må se hjemme hos min far. Jeg aner ikke om det nu. Så hej, og hej fra mig i gruppezonen.